Goddag alle sammen. Jeg står her med Marco Wilson. Og han er politibetjent på prøve og vil i dag svare på nogle spørgsmål her til fritidsjournalisterne. Goddag Marco. Jamen, goddag. Goddag. Først og fremmest så vil jeg gerne lige høre, hvorfor er du gået ind i politiet? Jamen, det er fordi, at som politibetjent, det er rigtig spændende. Og altid spænding, det kan jeg godt lide. Og så vil jeg også gerne, så er det noget, jeg gerne, altså noget betjent, det er noget, jeg gerne vil blive som barn også. Så ja, jeg har altid holdt i de spor der. Nå for helvede. Har du noget at sige i forhold til situationen, der sker oppe i Sandy og Palido? Nej, ikke Der har jo som været sådan. rigtig mange skyderier her på det seneste. Ja. Det har du simpelthen ikke noget at sige til. Altså, vi prøver selvfølgelig at forhindre det. På alle måder. Ja. Hvordan forsøger I så at forhindre det? Jamen altså, det er mange forskellige måder. Altså, ja, det er jo ikke, det er ikke lige noget, man lige kan sådan der. Nej, okay. Så I gør ingenting for at prøve at forhindre kriminaliteten med byen? Jo, selvfølgelig gør vi det. Men du kan ikke fortælle mig hvad? Altså jo, vi prøver selvfølgelig, altså i hvert fald for mit vedkommende, så prøver vi at holde sådan en god kontakt med alle i byen. Så en god kontakt til de kriminelle og til Ja. de rigtige samfundstabere i samfundet og de lovlydige borgere. For at sige det mildt. Men også som sådan noget, jeg går op i, så vil jeg gerne arbejde mere med, altså ikke, jeg vil ikke arbejde med de kriminelle, men jeg vil gerne lære dem bedre at kende. Så jeg ved, altså sådan, om de er okay og sådan noget der. Om de kriminelle er okay? Nej, men det kan være, at de er gået igennem nogle hårde tider som barn, eller, ja. Okay, så tricket er at lære de kriminelle at kende. Og Ja, så i hvert fald, bagefter få dem på rette veje. ja. Okay. Og det forhindrer vi også så med, at der er måske ikke så meget skyderi op i Palido og Sandy og deroppe af. Nå for helvede. Jeg synes bare, der har været rigtig mange skyderier her på det seneste. Og Ja. rigtig mange, altså man har hørt om det alle steder i nyhederne. Ja. Det kender du ikke noget til? Nå, men altså igen, så er jeg kun en prøve. Du er kun på prøve. Ja. Simpelthen. Okay. Hvad mener du så, at borgerne i byen de skal gøre, hvis de ser noget kriminelt? Altså selvfølgelig så skal de tilkalde politiet hurtigst muligt. Og så skal de blive væk fra, hvis I nu ser nogen med en pistol eller noget skydevåben, den form, så skal I holde jer væk, og så skal I tilkalde politiet. Så skal de holde sig væk og tilkalde politiet. Ja. Og hvad hvis man nu ikke er tryg ved at ringe til politiet, fordi at personerne de kan virke farlige? Så skal du, hvis de er meget tætte på dig, er det du mener? Ja, hvis de er meget tæt på dig, og du virkelig er bange for, at der sker der noget, hvis du snitcher til politiet. Altså, du skal altid bare adlyde deres ordre, hvis nu, at de holder dig under pres eller noget i den stil. Så, så Men må der... Hvordan skal man så kontakte politiet? Det er jo det. Det er jo lige det. Det er jo ikke alle ting, vi får. Desværre. Nej. Yes, jeg har ikke mere, med mindre du har nogle spørgsmål. Nej, det tænker jeg ikke. Tusind tak, fordi du har set med til fritidsjournalisterne.